Okay, her kan I se to dansere. Og det her, det er kumai-mennesker. Så hvordan de så ud som damer. Og de havde meget fint tøj på. Guld på, så de har mange smykker på. Og det var sådan, de så ud, damerne i Kumai Empire. Okay, det her tempel, vi er ved at se nu, det er, hvor at Tomb Raider, en film, der hedder Tomb Raider, er blevet filmet her. Her, det her tempel, det er meget berømt for deres træer, der bare stikker op ind op i templerne, som vi kan se herover. Tempel hedder Tompom, og det her, det er nok det største træ her, som der går igennem ruinerne og templerne. Herovre kan vi se, at de er ved at konstruere templerne her, fordi at træerne bare ødelægger alle templerne med deres rødder, som her. Det er endnu et stort træ, og her har de brug for stolper bare for at holde det. Så det ikke bare rører ned. Trapperne er rigtig stejle her ved det her tempel, så derfor så tror jeg nærmest, man skal kravle op ad trapperne. Lad os se, hvordan det går. Det er endnu et sted, hvor der er Buddha, hvor du også kan tage en af de her røgpinde og bede her.
Okay, this is the center of Angkor Wat. Wow.